Selve betjeningen af systemet foregår via brugerinterfacet her. Prøverne bliver opbevaret på kø. Selve prøven bliver fyldt via 2 nåle inde bagved ned i karusellen her, hvor der bliver fyldt henholdsvis en filtreret og en ufiltreret prøve. Den anden form for rutinebetjening, der foregår, det er, når man skal skifte rengøringskemikalier, og det foregår i skabet her i bunden. Man skal forestille sig, at tanken er koblet på her, hvor der er dampspærring på, så man holder det aseptisk, og så sidder der et ventilbatteri, der styrer, at der dels bliver taget prøve ud, og at der bliver skyllet og rengjort og dampet imellem prøverne, så man er helt sikker på, at det man tager er ens fra gang til gang.